Jeg hedder Lene Krakow Larsen, og jeg er direktør i TDC Contact Center Europe i Sønderborg. Vi arbejder med at betjene andre virksomheders kunder. Det vi egentlig sælger, det der er vores produkt, det er kundeservice for andre virksomheder. Der hvor vi startede, det var, at vi kunne konstatere, at vi havde simpelthen for stort et fravær. Og det vil vi gøre noget ved. Indtil vi lavede aftale med MedHelp, så havde vi egentlig primært arbejdet med, kan man sige, den opfølgende del på fravær. Og der er du tit for sent ude, fordi der er medarbejderen jo fraværende. Så man kan sige, helt konkret, så skulle vi have reduceret vores fravær, og det lykkes. Men det, hvad der er allerbedst, er, at vi kan se det på de forretningsmæssige resultater. Jeg hedder Jørgens Elmelund, og jeg er teamchef på TDC Contact Center Europe. Det MedHelp har gjort, det er, at de har givet os rigtig, rigtig godt overblik over vores fravær og givet os mange oplysninger, som vi ikke havde tidligere. Vi har en rigtig god kontakt til MedHelp. Hvis der er nogle ting, som vi ikke forstår, eller vi har brug for at få nærmere oplyst, så kan vi kontakte MedHelp. MedHelp kommer herned og har forskellige emner op. Det kan være hygiejne, det kan være sund kost. Hvad der måske måtte være, som er med til at holde virksomheden sund, og ikke mindst vores medarbejdere. MedHelp har jo gjort det, at de spørger ind til vores medarbejdere, og de gør det jo på en måde, så tilliden den opstår. Altså det er jo professionelle folk. Jeg hedder Mette Bloch Smedegaard, og jeg er teamchef her ved TDC Contact Center Europe i Sønderborg. Da vi startede med MedHelp, fik vi dedikeret en fast kontaktperson, Nicoline, og hun har egentlig været med fra starten. Hun har været med til nogle eventdage, vi har haft, hvor medarbejderne kunne komme ud og møde hende. Så det har været rigtig godt for vores samarbejde, at vi havde en dedikeret kontaktperson. Vi skulle have reduceret vores fravær, og det er lykkedes. I dag er vi nok, eller vi er det kontaktcenter i Danmark, der har det laveste fravær.